Okay, mig og Mille har fået en idé til karneval. Det hedder, Jens Hansen havde en bondegård. Nu skal I lige prøve at se det illustreret. Holder du mig? Ja. Okay. Sådan. Er I så klar? Nå, jeg kun bruger med, ingen personer med. Sådan. Ja. Okay. Jens Hansen havde en bondegård. I-ja-i-ja-o. Og på den gård, der var en ko. I-ja-i-ja-o. Og der var mu her og mu der. Mu her, mu der. Alle steder. Mu. Jens Hansen havde en bondegård. I-ja-i-ja-o. Jens Hansen havde en bondegård. I-ja-i-ja-o. Og på den gård, der var en gris. I-ja-i-ja-o. Og der var... Den er også svær, den der. Jens Hansen havde en bondegård. I-ja-i-ja-o. Og på den gård, der var en hane. I-ja-i-ja-o. Og der var... Der, alle steder. Jens Hansen havde en bondegård. I-ja-i-ja-o. Jens Hansen havde en bondegård. I-ja-i-ja-o. Og på den gård, der var en hund. I-ja-i-ja-o. Og der var ruff, ruff her, ruff, ruff der, ruff her, ruff der. Alle steder. Jens Hansen havde en bondegård. I-ja-i-ja-o. Klap. Sådan.